Halløjsa alle sammen derude. I lytter til Radio Oluf, live fra spisestuen Birkevænge 32. Det var satans. I dag i Radio Oluf, der skal vi selvfølgelig spille Har du set en fugl? Hvor du kan ringe ind og fortælle, hvis du har set en fugl. Og, hallo, hvem har jeg med på telefon? Ja, det er Lisbeth. Hej Lisbeth, går det godt med dig? Nej, det kan du spænde på, det gør du. Jeg har fået noget udslæt med i knæhasen. Det lyder rigtig spændende, Lisbeth. Hvad for noget? Jeg siger, det lyder rigtig spændende. Synes du det? Lad mig høre, Lisbeth. Har du set en fugl? Ja. Hvad farve havde den, Lisbeth? Ja, den var sort. Var den sort? Den var fuldstændig sort. Hvor så du den? Jeg så den nede ved gagekæret. Den fløj rundt op i luften og hyggede sig, kunne jeg se. Det lyder som en rigtig dejlig fugl, Lisbeth, du har set. Og som altid, når vi spiller, har du set en fugl? Så skal jeg altså prøve at gætte, hvad det er for en fugl, du har set, Lisbeth. Nej, det skal du ikke blande dig i. Du skal bare lade mig og den fugl være i fred og ro. Farvel! Og sådan som du beskriver den fugl, Lisbeth, du har set, så tror jeg altså, at det er en sort halset lappe dykker, fiskefanger, redde bygger. Sort halset lappe dykker, fiskefanger, redde bygger.